Der er 188 VPN-tjenester tilgængelige på markedet lige nu, men hvilken er den bedste? Opdag de bedste VPN-udbydere, afhængigt af dine behov. Før du starter, bør du tjekke linksene i beskrivelse for de bedste VPN-tilbud. Min nummer 1 og den overordnede bedste VPN i år er ExpressVPN. De tilbyder højt krypteringsniveau, høje hastigheder til hurtig browsing, torrenting og streaming og meget brugervenlige apps til alle platforme. Jeg prøvede at ændre min Netflix region med ExpressVPN og kunne tilgå et hvert lands bibliotek. Min nummer 2, som giver bedste værdi for pengene, er NordVPN. Den er den bedste til torrenting. Og den giver dig virkelig god beskyttelse og lette anvendelige apps på de fleste platforme. Jeg kørte hastighedstjek på forskellige af NordVPN's servere, og hastigheden blev i gennemsnit sænket med 2%. Min nummer 3, som er den bedste VPN til mange forskellige enheder, er Surfshark. De tilbyder gode hastigheder til streaming, bedre end normalen beskyttelse og brugervenlige apps. Jeg kørte IP og DNS lækagetest under browsing og torrenting, og der var ingen lækager. Derefter følger Atlas VPN, som er blandt de billigste VPN-tjenester. Dens fart er hurtig nok til streaming og torrenting med en gennemsnitlig beskyttelse. Til slut kommer Private VPN. Den er ikke dårlig til streaming og torrenting. Selvom beskyttelsen er acceptabel, er den stadig et niveau under de førnævnte VPN-tjenester. Disse er mine top 5 anbefalinger i år. Hvis du vil have den absolut bedste VPN, bør du afprøve ExpressVPN. Hvis du vil lære mere om disse top VPN-tjenester, kan du klikke på linksene til deres anmeldelser nedenfor. Det var dagens menu. Hvis du kunne lide videoen, skal du huske at klikke på like og subscribe-knapperne.